Jamen, det bliver jo endnu en kamp, og vi skal ud og prøve at lave overraskelsen. Den sidste kamp, vi vandt, det var mod Viborg i Viborg Stadionhal. Så vi ved i hvert fald, det kan lade sig gøre, og den chance, den går vi derefter igen. Ja, i hvert fald Viborg hold, vi kommer til at møde. Hvem skal vi særligt være opmærksom på? Yes, Viborg har gode spillere på alle pladser, så at være særligt opmærksom på nogen, det vil være at skyde sig lidt i foden. Når det er sagt, så har de jo nogle rigtig gode skytter på specielt venstrebakspositionen. Christina Jørgensen og Line Havsted skal man jo i hvert fald altid være opmærksom på. Og vi vil jo rigtig gerne have, at de to point, de bliver her i Randers. Hvad skal der til for, at vi kan holde de to point her i Randers? Jamen, vi skal finde det spil frem, som vi havde mod København på hjemmebane for små 14 dage siden. Den intensitet og den iver, vi havde i forsvaret, den tror jeg egentlig godt kunne lukke Viborg ned. Og så kræver det, at vi selv scorer på vores egne chancer, og så en sejr inden for rækkevidde.